Højle, så lægger den ind til Rasmus Falk. Der kommer reduceringen af Rasmus Falk. Det tidlige indlæg. Vi har set Falk tage det her sene løb ind i feltet en tre gange tidligere i kampen. Godt erobret af Seca. Victor Fischer kommer igennem. Victor Fischer, så ligger den selvfølgelig i netmaskerne. Jeg synes, de spiller alibi-forsvarsspil nede i Hobros forsvar. To mand, der ikke får taklet det her. Robert Skov. Ja, han maser sig igennem på en eller anden forunderlig måde. Afslutter over det lange hjørne. Ja, det er ikke kønt, men det er effektivt. Og scoring til 2-0 til FC København. Ja, det bliver Skov, der smasker den deroppe i målhjørnet. Tak for kaffe. Skal det lyde herovre fra. Sikke et mål. Bøjlesen med god plads. Victor Fischer kan vende med bolden. Flad bold ind for 1-0 til FC København. Det er flot. Gedin stykke arbejde. Der er med en øje på scoringstavlen, og det er de altså rigtig glade for. Herinde i parken skal jeg garantere for at score senest for FC København tilbage i maj 2012 i et opgør mod Silkeborg. Falk ligger den fra til Peter Ankersen. Robert Skov, han godt sparke for den afstand der. Han burde også have gjort det. For bolden i anden omgang. Der er Mendøj. Er ustyrlig i det her opgør. 14 minutter spillet. Han allerede scoret to gange, og vi må bare sige, at de bliver kørt midt over OB. Magnus Christensen, det er en skidt tæmning den der. Der er Mendøj, overtager den. Og imod Victor Fischer, der sparker på stangen. Men igen, der er det altså voksen fodbold mod U19-spillere. Hustus! Åh, oh, flot! Og hat-trick! Herinde i parken af Dam, en døj, sikke indhaften, som han har taget hul på. Ja, det er godt spillet, det er Nikolaj Thomsen. Ankersen, der kan nå den i fuld. Fire spring, to mand. Forsøger at finde positioner, så er det Fischer! Og så lukker han af for en fremragende præstation, både for ham og for holdet. Falk. Foto Falk igen. Det er godt kombinationsspil af FC København, det her. Falk vipper den ind. Her kommer Damindøj! Supermål af FC København! Damindøj, som er flyvende! Robert Skov bliver stående. Damindøj i bagerste område lige nu inde i offsiden, men ingen tvivl om, at han tager et skridt baglæns. Det gør han der. Skov! Og det er kanonmål af Robert Skov. Den slår så meget i luften af Svæbe. Simpelthen ikke når at reagere. Spørgsmålet er, om han ved, eller vidste, at Skov godt kan finde på at sparke direkte herfra. Du sagde det, Frimand. Han har et vanvittigt spark. Det fik vi at se her. Imponerende arbejde af Damindøj. Han får spillet bolden til Victor Fischer. Nikolaj Thomsen er foran sig. Nikolaj Thomsen 2-1 til FC København. Vi har siddet og rost Brøndby for det her småspil i mellemrummet. Her er det så hjemmeholdet, der demonstrerer det. Ikke overraskende, at Fischer har næst sidste fod på. Og måske det afgørende, kan man sige. Personlig comeback for Nikolaj Thomsen. 2-1 til FC København. Døj, han har set Fischer hoppe over, og det er en situation, som minder om den, som Nikolaj Thomsen scorede på for få minutter siden, og han svigter ikke Victor Fischer. Og der er med Døj igen involveret, hopper smart over den, og så står det altså 3-1 til FC København. Døj får forlænget, Pjart Sotirio taber til Bachmann. Fischer! Et godt spark af Fischer! Der viser han klassen, når den er behøvet allermest. Og så jublen ned foran AGF'erne. Slår så måske jublen. Det tror jeg, han er ligeglad med i det her moment. En fremragende afslutning af Fischer, som ser ud til at give FC København noget at tage med hjem til Djævleøen. Der er Claus Nørgaard tydeligt dernede om, at de skal ud og trykke på for FC København. Skyd bliver der råbt til Gregus, og det er en god idé, fordi den bliver rettet af undervejs. Jeg tror, det er Case Lloyd, som han rammer udligner til 1-1 efter en halv times spil, men det er noget tilfældigt, må vi sige.
Men hvis ikke man sparker på mål, så scorer man jo heller ikke. Nej, det er du fuldstændig ret i. Ja, det er bare for ro. Fuld firespring. Ankersen, masser af plads og tid til at slå indlægget. Så er det Carter Holtze, der får scoret til 2-1 til FC København, der i den grad har lagt sønderjyske spillere i gabestokkene efter udligningen. Victor Fischer ligger inde i boksen, vil gerne have den. God bold derover til Robert Skov. Der skal ind og sparke. Ej, det er skidt bold. Ankersen ligger den tilbage i feltet, og så er det Damendøj med et flot mål, hvor vi ellers sidder og tænker, at det er en skidt aflevering, der bliver lagt ud til Peter Ankersen. Men med ham der luskende rundt i baggården, så kan alt ske. Fin bold fra Bjelland op imod Victor Fischer. Vi skal se for første gang for alvor udfolde, så Fischer på tværs med den. Andøj! Og så er der bare simpelthen en opskrift, man har set flere gange i den her sæson, at de her to er involverede. Victor Fischer, Damendøj og FC København har scoret et mål. Ja, det er et fremragende mål. Udmærket spil over højsiden. Det er Carlo Holse, der får lidt at gøre med. Får det for Ankersen at forholde sig til. Ja, Ankersen, det er godt lavet af ham, Ankersen. Og der er muligheden inden foran. Det er Victor Fischer, som fra så kort afstand selvfølgelig ikke svigter. FC København har taget vare på de chancer, de har fået. Og ham her er i centrum. Mere luft under denne gang fra Fischer. Damendøj får udvigende, men jeg tror altså, at han laver et frispark inden, sådan som jeg ser det. I hvert fald bliver der fjernet en midtjyde, men reduceringen ser ud til at være en faktualitet. Ståle Solbakken har været inde på i vores optakt, at Victor Fischer har nogle ganske gode bolde ude fra hjørnefladet. Og der kommer der så til scoring efter et hjørnespark fra FC København. Det er Robert Skov. Ikke det mest oplagte målscorer på sådan det her hjørnespark. Ikke desto mindre, ja, så er hjemmeholdet foran 1-0. Den næste halve time efter København. Ankersen med et gennembrud her. Fischer! Viser igen, at han er en uhyggelig afgørende spiller for FC København. I netop afleverende kan blive erobret. Så er der plads til Fischer, og der er ikke offside på Robert Skov. Friløber til Skov. Han lægger den i kassen stille og roligt forbi sin gode ven, Nicolaj Flø. Og 1-0 til FC København. Nu er det hjørnespark. Det er mod Damendøj. Damendøj hætter den her i kassen. Og så 1-0 til FC København. Damendøj, som har haft en lille målscoringspause. Han scorede mod Midtjylland. Ankersen kommer i speed. Så skal han ned i fart. Og ind i banen her, Robert Skov, tværs over til Nikolaj Bøjlesen. Bøjlesen forsøger at komme til baglinjen, indlæg, Kargren, og den sniger sig ind. Er det Sotirio, som får det sidste på her? Det tror jeg faktisk, at det er. Robert Skov, ja, det er Robert Skyld til ham, og han kan jo altså gøre det, og det gør han også. Og det brækker i luften, og brækker på en underlig måde ned. 3-0 til FC København. Holse. Og så Kodro. Der kommer han tilbage, så får så åbnet sin Superliga-konto. Kenan Kodro. Det er faktisk udmærket hættet ind. Og et udmærket indlæg. Godt indlæg, Carlo Holse. Fischer nok en gang med hjørnespark. Denne gang god luft under. Peters får det ikke helt timet. Sikker jeg på anden bolden, Ankersen. Flad hård bold, og så en løs chance. Vavro på tværs, og Damendøj bringer jublen frem hos FC København-fase og medspillerne og sig selv. FC København sætter det hurtigt i gang. Og Skov, han har udmærket betingelser. Her scorer han til 2-1. En mand, der er brandvarm i FC København-trøjen lige for tiden. Og på et par minutter er den her kamp vendt fuldstændig på hovedet. Farlig bold af Jorchenko. Skov for den prikket, og så har FC København alle tiders mulighed for at lukke det. Det er 3-1. Skov ligger på tværs. Peter Sotirio banker den i mål. Eller lægger den stille og roligt ind til stillingen 1-3. Fischer måler også skridten af. Jeg ser, det i første omgang bliver Fischer. Nej, det bliver Robert Skov, der træder op her og sparker. Dygtigt sparker flot! Ja! Sparker det vanvittigt! Fremragende balance i tingene! Vanvittigt godt! En
specialist, der excellerer på hjemmebanen og tangerer klubrekorden. 5 i hinanden følgende kampe, på hinanden følgende kampe med mål fra Robert Skov. Hans 8. mål i sæsonen. Ankersen, nyt tip, Jules Skov. Robert Skov, han vil gerne løse det. Skud fra Skov! Forkæl nu, tak. Robert Skov gør det igen. Han er afgørende. Han er en funklende stjerne, ikke bare i FC København, men i dansk fodbold. Pjetter skrabber den videre til Bøjlesen. Nikolaj! Bøjlesen! Det er så sjældent en målskytte. Og så er så vitalt et mål for FC København. Han havde bud efter scoring lidt tidligere i halvlejen. Her var den der. Bandet fri. Han liggende Pieter Sotirio. Martin Spilmann kommer ind om et øjeblik for AGF. Uff, kæmpe fejl. Juleskår, så kommer Fischer afsted. Fischer rundt til afslutning. Fischer! Fejlen af Juleskår, så han synker om og midt på banen. Fischer tager endnu en sving om med AGF's fans, som han gjorde det i Aarhus tidligere på sæsonen. 4-2. Det lugter af en afgørelse. Robert Skov, en gal vej rundt om Jung. Højre fodsøg ligger. Det er Jonas Vind! Indskifter en Jonas Vind, som har været væk så længe med skader. Kommer ind og sparker prompte til det der indlæg fra Robert Skov. Sikker. Alle OB'er nede og arbejder hårdt på egen banehalvdel. En god udfordring, han tager der af Skov. Ja. Falk kommer til. Han er fri, Robert Skov. Og Falk med et indlæg har tid til at slå det ind mod Ndoye, der tager bryststemningen på. Ndoye! Åh! Knatter den op i hjørnet, der er Ndoye. Vi har været efter ham igennem hele kampen, fordi han har kikset her og kikset der. Men når de behøver ham allermest, så er han der, Flemming. Ah, det er sindssygt godt. Mål nummer 10 i hvert fald. Muligt for Robert Skov i den her sæson. Han tager selv ansvaret for det. 1-0 til FC København. Strafbakke leje. Scoringen tæller. Og det er en af de lysende stjerner på den københavnske fodboldhimmel, der har ansvaret. Ja, han sparker selv. Robert Skov ind til venstrebenet. Svjertjenko står fast. Gregus kan også sparke, det ved jeg. Ja, det gør han! Han falder, Gregus, der har ledt så meget efter succes i den her hvide trøje. 100 kampe fik han blomster for. Ingen kampen. Ikke ret mange vigtige mål, han har lavet. Men det gør han her. Ja, nu står han altså over for en stor udfordring. Robert Skov. Ja, det kan blive rigtig grimt. I første sekund, Robert Skov smækker den ind forbi ham. Det her er fremragende spark af Robert Skov. Og den kan heller ikke gøre noget ved derinde, for den sags skyld, Kevin Mendoza, når den bliver ramt så godt. Oha, Ndoye kommer ind på den rigtige side her. Ndoye klasker den til 2-0. Det er brødstand, ja, det er det spil. Og så følger han trop med Robert Skov, de begge to på 11. Ja, det er flot. Men læg lige mærke til den konstellation. Kvist Nielsen der, hvor de står spredt for hinanden. Men der først Ndoye, han får chancen. Så er han stensikker iskold foran mål. Stærk Jonas Vind her. Thomsen, det små område, de gør sig i. Så er der åbning ud til siden. Ankersen prøver at få den over bag os mod Ndoye. Seca. Ikke noget spark. Bøjlesen. De er meget tæt på Horsensmålet lige nu. Og der er Jonas Vind. Sådan. Seca brav fra Jonas Vind. Og så er det lige meget, hvor den sidder i målet, når man sparker så hårdt. Vind ud til en helt fri Bøjlesen. De virker noget med det, Horsens-spillerne. Og så er det Skov. Oj, det er godt sparket, og når han har så god tid med venstrebenet, så er det den største naturlighed, at han scorer endnu en gang. Robert Skov. Ankersen. Helt frit over hos Rasmus Falk. Det kommer godt løb fra bænken. Ja, den er annonceret, den kommer der. Og så har vi en 5-1-scoring. Hvor er det godt. Og Jonas Vind for anden gang i dag. Ja, han er blevet ført hurtigt frem. Oh, der kommer Skov, får den lige vækket ind. Elegant af Robert Skov. Indlæg fra ham. Fladeslag, som bliver afværet. Ankersen, et indlæg mere over mod Damendøje. Og der er en altså skarp. Damendøje, så fri må man ikke lade ham stå. Og det var
alt for hurtigt til Esbjerg-briller, at det her skete efter et mindre godt spark af Højbjerg. Skov går til den, og den er sat sikkert ind, som det også var senest. Han tog et straffespark, det var mod Midtjylland, nu gør han det igen. Jimmy Skov får chancen en gang mere. Den her gang sidder den også sikkert. Dobbelt målscorer, to gange på straffespark. Mange, mange perioder. Det er det godt, at FC København spiller over højsiden. Robert Skov, masser af plads. Robert Skov vælger selv og skår til. Nej, gør han det bare en gang mere, sætter en tyk streg under, hvor vigtige spillerne er for FC København. Man tænker, at kunne den her vinkel være lidt for spids til afslut. Ja. Sådan tænker Robert Skov ikke. Nu står det 1-0 til FC København. Det kan sagtens blive farligt, det her. Det er Ankersen i høj fart. Robert Skov kan nå at afvikle sparket der. Går efter det korte hjørne. Han er simpelthen så vild. Robert Skov for anden gang i dag. Nu op på 17 sæsonscoringer. Og om det er den ene side eller den anden side, når han får tid med det her venstre ben, så er han jo bare så pokkerskiftig. Kan de finde ud af det? Ja. Ja, der bliver god spænding op, hvem sparker, og hvor godt bliver det? Robert Skov sparker, og det bliver super godt! Hvor er det vanvittigt, at han bare bliver ved og ved. Robert Skov nu med 3 mål i dag, 18 mål i efteråret, og det her venstreben. Hvornår har vi sidst set mageflipping i Superligaen? Jeg kan ikke komme på det. Jeg er bare så glad over, at vi har en spiller, der har de kvaliteter. Det er Robert Skov og Peter Ankersen. Sikker glimrende af Rasmus Falk, den tidligere OB, og det er skabt. Og Falk ned for hver 1-0. Nikolaj Thomsen. En kæmpe eksplosion af Rasmus Falk på en... Ja, en god, men alligevel svær bold, han får i fødderne. Han skal strække sig efter den og vende. Første 29 minutter. OB'erne har virkelig haft problemer med at finde deres position. Ankersen, der ikke er sejt. Ankersen, det er smart lavet. Ankersen! Og den bliver kælet op i fjerneste hjørne. Igen er det et resultat af en vedblivende, tempofyldt boldomgang og sideskift. Der kommer helt over på modsatte bak, der umarkeret mere eller mindre udfordrer direkte og sætter den op i hjørnet ind bag modstanderens keeper. Plads til at få den hen over muren og til den. Den kan slå i luften ned igen. Botskov, og den knirker ned mod hjørnet. Til venstre for Sten Grønebust. Ja, man tænker jo nærmere, at det kan ikke gå galt. 3-0 og 19. sæsonscoring af Superliga-topscoreren Robert Skov. Masser af muligheder for at spille bolden. Hænger igen 2-3 meter efter sin direkte modstander. Seca, der finder vej selv. Dårlig aflevering, og ved du hvad? Så bliver gaverne simpelthen ikke større. Det er Jakob Barrett Larsen, der spiller 1-2 med Seca. 4-0 til FC København. 6 mand. Eller 7'en da. Og så plus 2,5-3 FCK. Andreas Bjelland på samme sted som før. Robert Skov, der sparker den ned til venstre for Sten Grønebust. Omtrent samme afstand. Robert Skov igen. Mål nummer 20. Og ved du hvad? Ja, før kaldte vi det et lille straffespark, men ja, det er jo det samme. Vi havde hat-trick i seneste spiller i sidste spillerunde inden pausen. Robert Skov mod Sønderjyske. Det gør han også her. 3 gange med venstre benet, 2 gange på frispark og 1 gang på straffespark. Dammen Døje under hårdt pres slår sig i duellen, ligger fortsat på banen. Smitte ligger faktisk meget ubevægelig centralt. Rasmus Falk glider igennem. Rasmus Falk, var det godt lavet. Rasmus Falk! Det er et fantastisk mål! Og selvom Dammen Døje ligger helt ubevægelig midt på banen, og masser af holdkammerater tililer, der kommer læst af ind. FC Københavns fans jubler ned mod Rasmus Falk, men det er med splittet blik i øjeblikket, for der sker ting og sager. Vapro, det gik ud over med igen. Hurtigt FCK-spil. Rasmus Falk er fri inden banens midte her. Svær at tage med. Kommer nu godt ud af det, og så spiller han Dammen Døje fuldstændig fri. Dammen Døje sat op af Rasmus Falk. Jeg tror, det var dødstød, det her Dammen Døje, der har spillet en rigtig, rigtig fin kamp. Rasmus Falk med en mulighed for at gå hele vejen igennem. Falk præsterer endnu et solo-mirakel for FC København.
han skar sig vej igennem til en superscoring mod Randers, og nu gør han det igen mod Vendsyssel. FC København er på omgangshøjde. Robert Skov her i afvekslende lige nu. Og igen Peter Ankersen, som skal op sig for at følge med Skov her. Kommer han med, Peter Ankersen. Ind mod Darwin Døj, også Vind. Vind med afslutningen, og så sidder den der for Jonas Vind. 1-0 til FC København. Faktum er, at det er Robert Skov, der træder op og kan sparke sit Superliga-mål nummer 22 i nettet, hvis han formår at passere Bajsa. Ståle Solbakken, han kaldte tydeligt fra linjen, at det skulle være manden her, Robert Skov. Og han scorer meget, meget sikkert. Robert Skov, 2-0 til FC København. Og sæsonmål nummer 22, det var den total sidste sæsons topscorer landede på efter samfulde spillerunder. Nå, så er det spændende at se, om Esik Mark kan få noget ud af Jørgen Spark. Kommer nogle gange ud og skruer for Fischer, den Døj, og så er den nemlig i mål. Darwin Døj med hovedet forbi Nikolaj Larsen. Så kan man altid diskutere, hvor meget fart der var det hovedstød, og han kan gøre noget ved den derinde. Nikolaj Larsen, FC København, spiller det jubler. Så er bolden blevet længere ned. Det er godt. Spark i Jørgens Bak. Og den bliver kæmpet og kæmpet, og den er også derind. Den er i mål. 2-2. Kæmpe klopspil for Nordsjælland-målet i bolden. Trykket ind over målstregen. Der er mand, der er skarp på første mål. Han gør det igen. Robert Skov hammer den der bold ind i netmaskerne. Det er en ond skæbne for Jesper Rask og kompagni, men der er udlignet i Telia Park, og det er altså hans 8. mål på frispark i den her sæson. Robert Skov. Falk. Det er gode ting, det der. Falk. Jonas Vind spiller bredt til Pierre Bengtsson, og så ligger den i netmaskerne lige præcis, som du efterlyste afleveringer på første berøringen, og det kan de slet ikke være med til her, Hobro. Darwin Døj spænder ind og baller den der op i målhjørnet, og 2-1 til FC København. Så er der vel 5 minutter tilbage med opgøret her. Sådan lidt en underlig fornemmelse. De har godt nok lige haft den her store chance, FC København, og Jesper Rask kommer ud. Han får ikke snakket ordentligt, og det giver en gratis mulighed der. De lyttede ikke til deres målmand. Det skulle de have gjort i Hobro, og dermed så er ballet lukket. Jeg er overbevist om Jonas Vind kan sparke den ind i et topmål. Begge angriber faldet ned, da Ramme kommer ind i midten. Vind. Smart spillet til Bøjlesen. Super FC København spil, og så er skot bagud Darami. Og så får han gjort svar på tiltale efter ikke at have ramt ret meget i den her første halvleg. Så er det ham, der er manden, der bringer FC København foran 1-0. 17 år gammel og første scoring i Superligaen fra Mohamed Darami. Ui, han mister fodfæstet der, Tværskov. Friløber til Darwin Døj, 1-0. Til FC København på den her, det er et katastrofalt fejl i OB's forsvar. Det bliver straffet omgående og stor jubel nede i den anden ende af arenaen. Darwin Døj sparker naturligvis den der knæstørt i gassen, og OB'erne, der netop har skiftet ud på 2 positioner. Pas til Nikolaj Bøjlesen. Smart af Victor Fischer, lader den lige løbe forbi, og så ligger han til Skovs venstre ben. Og så sidder den for 24. gang fra tilbagevendte Robert Skov ind i nettet. Han har ikke spillet nogen bemærkelsesværdig første halvleg i Skov, men det behøver man heller ikke, når man sparker, som han gør, men det er godt også opspillet her. Jonas Vind igen med en glimrende detalje. Robert Skov, Fischer en døje i feltet. Den bliver lagt ind der til Victor Fischer, der med hælden skubber den ind til 2-1-føring til FC København. Glimrende samarbejde mellem de to kanter her. Det starter med Jonas Vind, som laver et smart fodskift og lægger den i dybden. Ja, det er rigtigt. Jonas Vind, der falder ned i banen, laver en 2-fodsribning og kommer og sender den afsted.
Kort hjørnespark fra Fischer til Falk. Der er ingen, der følger med Fischer. Og så er det kun Jesper Hansen, der i to forsøger at gøre, hvad han kan for at holde bolden ud af rosen. Og det her, det kan altså være starten til indledningen på FCK's gulddans. Det er Andreas Bjelland, der scorer sit første sæsonmål. Det var Pelle sparket fra Fischer. Jeg tror egentlig, det er Robert Skov, der rammer den, og så er det Darmendøj, som havde den store mulighed tidligere i halvlejen her, der får sparket den ind til 2-0. Det er meget godt af Darmendøj, der får svinget den der rundt. Og ind i nettet, kyler den ned til højre for Jesper Hansen. Over for de tre midtstopper ellers. 18. sæsonscoring af Darmendøj. Ankersen lægger tryk centralt. Stadig Ankersen. Smart aflevering. Jonas Vind. Ej, videre til Fischer. Et super mål af FC København. Flere spillere involveret i det her. Og så er det Fischer. Der er manden, der kroner et fantastisk angreb. 1-0. Det vil være sigt efter på sin hjørnespark her. Fischer ligger tæt på mål. Og en døj er med til at skubbe den hele vejen ind over. Han slår sig i situationen, hvor Alexa en døj. Ja, det kan gå ondt, det men der. Men alle, der holder med FC København, super detalje af Jonas Vind. Spiller indenom Robert Skov. Skov får den lagt i mål med højrebenet og 3-0 til FC København. Forarbejdet fejler bestemt ingenting. Afslutningen ej heller. Og så kan Robert Skov runde de 25 Superliga-scoringer. Seca. Dobbeltbukning. Robert Skov kommer bagom. Det er en glimrende aflevering. Og så står det 1-0. Darmendøj. Super aflevering fra Robert Skov. Hans 8. assist. Lige ind i fødderne på senegaleseren. Varela og Mohamed Darami er ude at røre på sig hos FCK. Her er der ikke offside på Nikolaj Bøjlesen, og det ligger til Robert Skov. 2-0 til FC København. 26. sæsonscoring af 22-årige Robert Skov. Spil, lyder det fra Ståle Solbakken. Så Fischer får den af Bøjlesen. Igen Robert Skov, der kommer ind centralt. Løsbold der til Darmendøj. Og så er OB'erne næsten op i hovedet på Jens Moe. De appellerer for hånd på bolden. Ikke se, hvilken af FCK-spillerne der er. Ja, har for vane at se ham lave mål. Jan Fisk rydder bolden. Fin aflevering ud til Nikolaj Thomsen. Oppekær efter ham. 4-0. Og assisten tilfalder William Fisk i hans optræden nummer 423 for FC København. Det var noget, de kunne lide nede bag ved Grønnebusk mål. Og lad os se, om det lykkes her imod Martin Svabe. Kort tilløb og sikkert udnyttet, og så får de altså bare balance i tingene. Hvilken start de har fået her på derbyet mellem de to ærkerivaler. Brøndby skiller ud på Mads Christoffer Christoffersen. Så er det Robert Skov igen. Masser af plads til Darmendøj. Jeg skal love for, at Fischer ligger en god position ude i venstre side. Skov tager et løb, men der! 2-1! Darmendøj! Vi må nok sige, det er vigtigt, at han er kommet med fra start. Først får det straffespark, og så tager han det altså til 2-1. Hvilken start vi har fået på det her derby. 11,5 minutter spillet. Og ja, vi er jo nærmest forpustet allerede. Ja. Der er Fischer. Godt fysisk arbejde. Der er nede bare spille fodbold her. Det er Skov. Ankersen, og der kommer Falk, og så er de altså mestre igen i en vanvittig, afvekslende, underholdende forestilling. Rasmus Falk, der lige træder til, der er allermest brug for det, og selv den her gang bliver de ikke afbrudt i deres jubel. Jeppe Højbjerg, der gør sig til at genere Robert Skov. Han ligger den. Øj! Den går i mål via stolpen og via Højbjergs ryg egentlig. Ja. Det så specielt ud. Men ind kom den. Og hvad så sparker han så i samme side. Får chancen her for at bringe FC København på 2-2. Robert Skov går til bolden. Og den her gang sætter han den sikkert i kassen. Robert Skov fischer hurtigt hen for at forsøge at få fat i bolden. Og så skubber han Højbjerg ind i målet. Får muligheden for at sparke. Hjørnesparket her. Den ligger bærst i feltet, og den går i mål.
3-2 til FC København. Jonas Vind, som er kommet ind, har gjort en god figur, bringer FC København på sejrskurs her. Ja, og det er altså, som min ældre snakker om, der kommer flere mål, og så kom det. Og det ser ud til, at Jeppe Højbjerg er lidt på skovtur og fejlvurderer Jørgens bakke for Fischer. Ikke offside her mod Robert Skov. Målmanden er på skovtur i øjeblikket. Søren tager chancen her med lidt tættere på Robert Skov. Og ja, der kommer den! Rekorden er en kendskærning ned mod sektion 12. Står han til den her fantastiske spiller med navn Robert Skov. Og det er sandt. Rekorden er røget. Ebbe fra Brøndby har afgivet den, og det gør han garanteret med respekt, fordi det der, selvfølgelig ikke det bedste mål, han har scoret, men alligevel flot.